Det er meget længe siden, at jeg har lagt en video op. Og det er ikke fordi, der ikke er blevet fisket. Det er der. Måske ikke i det omfang, man kunne tænke sig. Men sådan er det jo som regel. Men nogle gange må man bare sådan, at livet kommer forbi. Og ja, det kan også være positivt, og det er det også det her. Det er ikke lige i kortet at lave video og egentlig bygge videre på det, jeg har startet. Der har været mange tanker omkring, hvad vil jeg egentlig gerne med det her? Og jeg vil jo bare gerne lave noget sjovt og vise, hvordan jeg fisker, eller hvordan vi fisker. Nu er vi klar igen. Og der begynder at komme en masse videoer op igen. Forhåbentlig. Med en masse blandet fiskeri. Og så har jeg faktisk også et lille projekt stående hjemme i haven, jeg har købt her i februar-marts måned. Men mere om det senere. Ja. Men nu vil jeg gå derud. Jeg er på Vestjylland. Jeg er lige syd for Kalundborg. I Kalundborg Fjord ved noget, der hedder Havnemark. Hedder pladsen her. Som sagt, så har jeg ikke været her før. Så jeg er rigtig spændt på det. Klokken er 20:08 om aftenen. Det er juli, men det blæser helt vanvittigt, og det er kun de der 16-17 grader. Det jeg tænker, det er, at vinden den kommer sådan lidt den her vej fra, hvis vi prøver at kigge med herom. Så kommer den sådan den vej ud, og det vil sige, at jeg regner egentlig med at fiske ud mod spidsen, hvis I kan se det. Den vej ud, hvor skibet der kommer. Den vej ud. Det passer med, at jeg har vinden skråt fra siden. Jeg er tilbage fra ferien i Kalundborg. Jeg fik ikke fisket helt så meget derovre, som jeg havde håbet på. Men så fik jeg da slappet af med min familie, og det var også dejligt. Nu er jeg på vej ud på en ny tur herhjemme. Jeg er på vej ned på en plads, jeg faktisk har fisket i forgårs aftes og i går morges. Fordi jeg var faktisk på en tur. Vi kørte ud i forgårs aftes, min kæreste og jeg. Og jeg kunne fiske hernede. Fik sovet på stranden. Ja, og jeg var så heldig. Så jeg fik en rigtig god fisk på. Der var et lille rev egentlig ved at fiske på, men der stod en i forvejen. Så jeg fiskede en anden lille plads, som jeg egentlig ikke havde ikke nogen forventninger. Fordi det var helt blank vand, fuldstændig vindstille og høje solskin. Og ved 7-tiden om morgenen, hvor jeg ville blive til på det tidspunkt. Så jeg har ikke nogen kamera med. Og så hugger den her fisk bare. Så har jeg ikke nogen billeder af det, desværre. Jeg har overhovedet ikke regnet med, at der skulle stå sådan en fisk der. Men der stod i. Og jeg vil i hvert fald sige, at det var en 60 plusser. Der var oppe af vandet, helt fri af vandet, 3 gange. Og lige der skal til at nætte den, laver jeg sådan en amatørfejl. Og har ikke lige fokus på fisken, men har fokus på at vende mit net. Og så går det galt. Nu tænker jeg, at jeg skal prøve ned på den plads og se om
Jeg kan være heldig at finde det ned igen. Nu er det godt nok blevet aften. Det var jo i går morges, og nu er det aften. Og jeg har lige 1,5 times tid. Så er jeg kommet ned til vandet. Og det er fuldstændig lige så stille, som i går. Men det var lige rundt om hjørnet her, at jeg fik fisken på i går. Og jeg kan se herude, der er aktivitet med nogle småfisk herude. Og der er et lille rev herinde. Jeg tænker på lige at starte på. Og så bagefter lige gå derhen og prøve. Men jeg går derhen og prøver først. Så er jeg tilbage i bilen efter et par timers fiskeri. Det var jo ganske dejligt at gå derned. Jeg var jo 2 små fisk. Ikke store fisk, men sådan er det jo nogle gange. Jeg så flere fisk springe derude, og der var mere aktivitet. Men det var, hvad jeg fik ud af det, og det er godt tilfreds med. Så nu vil jeg køre hjem.